Det er jo sådan, at Talentskolen har eksisteret nu i tredje år, vi kører. Og det, som før hed linjen for teater og musical, de to første år, er nu blevet til det, vi kalder scenekunstlinjen. Hvilket betyder, at vi har delt linjen i to spor, sådan at dem, som er mere interesseret i musical, de får lov til at gå i dybden med det, og dem, som er mere interesseret i skuespil, går i dybden med det. Men vi har stadigvæk 120 timer, eller 360 timer om året, som er fælles, hvor vi blandt andet laver dans sammen og skuespilteknik og noget sammen. Og den første afdeling af forestillingen i aften er hele scenekunstlinjen samlet, som viser forskellige sange, de arbejder med i løbet af året ved Ulla-Britt Simonsen og Kasper Skøtte. Og derefter så vil musical vise en potpourri af forskellige tekster og musik, musical numre, som vi har givet en fælles titel, som hedder Kanten. Den nærmest, kan man sige, fortolker det senmoderne menneskes forhold til liv, død, kærlighed, håb. Og sangene er taget fra Rent, som er en musical, der er skrevet i 90'erne af Jonathan Larson, som ligesom omdefinerede hele musical-begrebet. Og teksterne er taget fra forskellige forfattere, dramatikere fra Polen og England og Danmark. Men vi vil starte med scenekunstlinjen. Værsgo.
Inside my head. How do I get out of it?
mountain too great? Hear these words, I have faith. Processen startede i august, og de har fået meget ejerskab af det, de har lavet, da de har fået nogle, som man kalder det, devising-opgaver. Det vil sige, jeg har været tæt på det, men de har selv fået lov til at arbejde rigtig meget med dem og fået lov til at udvikle det, de skal se i aften. Så meget af det dramatiske arbejde, der er lagt ud, er noget, de selv har fundet frem til, og som jeg ligesom givet det måske et finishing touch, kan man sige, på mange måder. Ikke? Så nu har jeg lovet, at jeg har lavet at sætte et bord frem. Jeg synes, jeg kan klare det selv. Så værsgo til Kat. Pretty boy frontman.
ventet på ham. Heder i Nubis øjne. Så kan jeg få fred i mit sind.
kan ikke bare gå i seng? Og efterlade dig sådan der? Ja, jeg vil bare gerne være lidt alene, okay? Kommer der nogen eller hvad? Har du penge? Nej. Lad nu være. Gå nu bare i seng, ikke? Hvad vil du så lave? Bare gerne sidde her og tænke lidt, altså. Prøv at se, hvor mange gange. Jeg har jo ikke styr på en skid længere. Du er okay. Ej, jeg er så træt. Mave og mit hoved også. Ja, det er sjovt sammen, ikke? Hvad? Jo, selvfølgelig har vi det. Det er ikke det, jeg siger. Pisse fucking sjovt, os tre. Sammen. Vælte rundt sådan ind og ud af taxaen, og så i byen. Og så hjem og i seng. Ej, det er så længe siden, det der. Og vi stod op på første salen og kiggede ned på dig. På dine hænder, hvordan du handlede, og alle de penge. Og så senere på den anden bar. Vi var sådan op at køre, vi kunne slet ikke vente. Alle tre ude på toilettet. Og vi kom, og vi kom. Nej, det er altså flere år siden. Det er fortid. Men den aften sagde du, jeg elsker jer begge to, og vil passe på jer for evigt og altid. Yeah.
jeg kan ikke. Jeg vil ikke have gjort det på den her måde, men jeg bliver så nødt til det. Jeg går nu! Går du fra os, eller hvad? Ja, i aften. Hvorhen? Jeg har brug for at få ryddet op herinde, for helvede! Jeg har brug for hjælp til at få ryddet op, hvad der sker herinde, ikke? Du behøver slet ikke gøre noget. Vi hjælper dig. Du, bliv her, så hjælper vi dig. Nej, lad være! Det er jo ikke det, jeg har brug for, vel? Jeg har brug for mere end det! Du går fra os. Du forlader os simpelthen. Jeg har brug for din hjælp, ikke? Har vi måske ikke prøvet, hva'? Hvad fanden tror du, vi har lavet i al den tid? Hvad fanden tror du, vi har... Vi har rundt om efter alle dine... Det er et center. Det er et behandlingscenter. Kommer du tilbage, eller hvad? Selvfølgelig gør jeg det. Det går. Ja, det kommer an på, hvordan jeg reagerer, ikke? Altså på behandlingen. Det kan jo godt tage et par måneder. Hvor er det henne? Vi kommer og besøger. Nej, det gør jeg ikke. Vi kommer og ser. Nej, jeg vil ikke have nogen besøg. Jeg troede, du elskede mig. Du elsker mig ikke! Jeg kan nu være med at sige sådan noget. Det skulle da brændt sig. Du elsker mig ikke! Sig til, at vi er protest mod udstykningen. Det er en metafor. Ja.
var jo også bare, jeg fik ikke lov at pierce min brystvorter den anden dag, fordi du synes, det var vulgært. Og vi blev heller ikke danset på kitklokken den anden aften, fordi du ville hjem med det hele. Det var dig, der flyttede det kvinde i lidt, ej? Husk lige. Skatter. Er det det her handler om? Der vil altid være nogen i læder, der flirter med mig. Hold nu. Så blød, og den ånden i hele rummet op. Er du klar over det? Ja!
Jeg ved godt, at vi sådan lige først er ved at lære hinanden at kende, men det føler ligesom, der opstod noget imellem os, at vi smelter sammen. Jeg genkender mig selv i dig, Rebecca. Hvad hyggeligt, men du skal til gården! Vent! Jeg har ikke været i Afrika. Mine forældre, de bor i Horsens, de har det fint. De kan godt lide at gå til dyreskue. Jeg har selv aldrig i mit liv selv set en dingo. Det var alt sammen noget, jeg fandt på. Det var fordi, for ikke så lang tid siden fik jeg konstateret kræft. Ja, i nyren. Lægerne har gjort, hvad de kunne, og det har virkelig været hårdt. Jeg vil bare gerne lære dig at kende. Jeg vil bare gerne lære sådan en dejlig menneske at kende. Det er virkelig ked af at høre, Benjamin. Har du snakket med din familie? Det er jo hårdt at gå igennem sådan noget en den ene. Jeg vil bare gerne lære dig at kende. Være sammen med dig. Jeg synes, du skal snakke med nogle andre. Eller få hjælp et andet sted. Jeg vil bare gerne lære dig at kende. Det er et dårligt fundament for at lære hinanden at kende. Jo! Det kan man godt! Det er en dårlig idé! Det er meget bedre, hvis du starter med dine venner og din familie! Åh, så er du kæft med det familiepis! Familie mig i røven! Du er så just ikke der, som går nu, hva? Hvorfor skal det? Svar mig! Rand mig i røven. Slap af! Vi har chattet sammen i lang tid, Rebecca! I en måned! I lang tid! Vi har været ude at spise sammen og snakket. Og så inviterer du mig med hjem, og smider mig bare ud på den her måde her. Det er kraftedeme for meget! Her går jeg og tror, at vi kunne lære hinanden bedre at kende, og det kunne blive hyggeligt. Her går jeg og tror, at det kunne udvikle sig og blive til noget. Benjamin, jeg tror ikke, det er det, du har brug for. Hvis du er syg. Syg? Syg? Nej, jeg er det samme fint. Nej, hopla. Mit eneste problem er, at du er sådan en kold kæld. Du skal til gården! Du skal have røv! Jeg skal først gå nu, min tro, at den anden er kæld. Forstår du det? Jeg kan smadre af kraftheden i lortet. Hold kæft, hvor en lortet er nede. Hvis du ikke går, så gør jeg! Du har kraftet dem ikke. Det er lige let. Så vent, så får du det. Vent! Fanden gider så også kalde dig. Man skal sgu da være komplet idiot. Hvad fanden sker der, mand? Thank you.
to, tre. Hvor har du forresten været henne? Jeg har været på banegården. Nå. Ja. Der var masser af mennesker, du, så jeg vil sgu lige en øl. Gjort det? Ja. Barn. Der kan man bare se. Der er så nogle mønttelefoner. Ja, og hvad så? Ja, altså ikke noget, vel? Folk de står bare og snakker og snakker. Ja, jeg ringede jo ikke til nogen, vel? Altså, hvorfor skulle jeg gøre det? Jeg stod ligesom bare der i baren, ikke? Altså. Skønt. Og folk køber aviser. Og så? Så er der et billetcenter. Siger, der er et billetcenter. Hvad siger du? Hvor man kan købe billetter. Billetter? Ja, folk køber billetter i billetcenteret. Men altså, så gik jeg lige ned på perronen, ikke? Siger, at jeg gik ned på perronen. Og? Ja, ikke noget vel. Altså, jeg stod bare lige der og kiggede lidt på skinnerne. Men så begyndte det at blæse. Hvad? Ja, det begyndte at blæse. Storm! Vind! Blæst! Så jeg tænkte... Ja. Men lige jeg skulle til at gå, så sagde de pludselig noget i højtaleren, så jeg tænkte... Men er du sindssyg, hvor det blæste, så jeg tænkte... Men lige der skulle til at gå, ved du hvad jeg så fik øje på? Kan du gætte, hvad jeg så fik øje på? Tog? Ja, stupid! Et af de der supermoderne tog, der bare glider lige så stille ind. Det sparer sgu ikke på noget, du. Sådan et højhastighedstog. International med restaurant og sovevogn og det hele, du, så... Så røg den til ret. Nå, hvem fik du den af? Selv. Hvem ellers? Jamen, du skulle have set det. Toget, det gled bare lige så stille ind, og jeg stod der. Helt roligt. Nå ja, kom så, putte. Kom bare herhen. Ja, hen til far. Og toget det gled bare lige så stille, langsommere og langsommere og langsommere. Indtil det stopper. Ikke nu. Det gled bare lige så stille, lige så lydløst hen imod mig. Stop! Det er anden stationen på det. Stop. Og så var vi færdige. Og tog. Hvad med det? Ja, hvad sagde det så? Sagde sgu da ikke noget. Det var helt stille, du rørte, så skrev ikke ud af flænken. Var det det hele? Hva? Nej, nej, så var det, at jeg fik øje på en kineser i en kæmpe frakke. Du, jeg tænkte lige med det samme. Jeg kan altså ikke være herfra, hvis det må være en anden. Indlænding. Tror du? Ja. Så jeg lød som om jeg ikke så ham, ikke? Altså, det er man vel også lov til, ikke? Jo, jo, jo. Højt sandsynligt. Ej, men det er man vel for helvede ret til! Så var det, jeg tænkte, at nu ryger de den her cigaret, og så går jeg. De er jo nok også alle sammen sted af nu, ikke? Men lige da jeg skulle til at skåde, så var der en dame, der stak hovedet ud af vinduet og råbte... Hej, hej, unge mand! Så kunne du forstå, hvad hun sagde? Nej, men det
Så han sprang sgu hen til hinduer. Jeg siger dig, hun har været filmstjerne. Hår, her til du. Og så altså, jeg tænkte, at nu står jeg lige her og venter til hun kommer ud. Åh, for satan! Jeg brændte mig. Jamen sådan stop, jeg brænder altså lynhurtigt, når det er det blæser. Jeg blev virkelig sådan urolig, så jeg tænkte, at nu sætter jeg mig her og venter til hun kommer ud. Ja, så kom hun. Da var du heldig. Er du færdig? Hvad? Ja, det er det hele. Nej. Hvad ringer mig? Hvad er det, der er så mor? Skete der mere, eller hvad? Ja. Hvad? Så knaldede vi. Hold nu op med det der, familie! Jeg kunne ikke gøre noget, det skete bare. Det er bare sket nu. Hvorhenne? På lokummet. I havde altså samleje på toilettet, så det koster penge. Jamen, den ordnede hun, du. Der er spæk på. Ej, men jeg siger dig. Hun kunne blive ved. Ja, igen! Og igen! Tilhører os. Du er mere som sådan en en helt, en patriot, en gud. Hold op med det der. Det er en metaforik. Ja, hold op. Ja, en metafor er bare et billede på noget. Ja, det vil jeg skide på. Du skal kraftedeme ikke være en gud ind i det her, vel? Du kan altså, du gik forbi biografen og besluttede at fuck dig. Ja, jeg elsker biografer, jeg elsker også film. Nej, ja, men der når de også alle sammen op på lærredet, ikke på dig. Og det er fuldstændig lige meget, du kan forstå, hvad de siger, bare den bevæger sig. For her er du nemlig sikkerhed.
bare lige det problem med biograf, for det koster penge. Ja, hvor hun har ikke talt tit i biograf. Nej, men hun kommer på banegården. Hovedbanegården? Hovedbanegården, selvfølgelig. Som om du kunne nøjes med en eller anden lille frigørestation. Nej, du styrer direkte mod banegården over alle banegården. Der er græs med træ, og du føler dig ikke fremme. Alle, der kommer og går, kommer fra et fremme sted, og alle gør det, så føler alle sig hjemme. Og så er det godt. Lyst. Og varmt. Og der er mønttelefoner, og aviser, og et billetcenter. Og en bar? Ja, en bar, og man kan stå og hænge. Og få sig en øl? Ja, hvis man har penge til. Jeg tvivler altså ikke på, at du har været på pissoiret. Og på morgen? Ja, det kommer vi til. Jeg var sådan set først på Rom, ikke? Hvor er det? Ja. Du synge? Ja, det ved jeg. Nå, det er også det. Fød dig. Det hele er bare en stor, fed løgn. Eller hvor? Måske er det faktisk rigtig vigtigt. Det pissoir betyder jo et eller andet. Det er måske katalysatoren for din mildt sagt frodige fantasi. Undskyld, men siger du til mig, at der ikke var nogen perron? Nej, selvfølgelig var der perron. Toget det kom langsomt. Og du stod der stille og roligt og røg på din cigaret. Passagererne stod af og på, og der kunne da godt have været en mega lækker dame i soverummet. Jamen, det er jo det, jeg siger. Ja, du stod bare glod på hende. Og bagefter gik du ind for at lade vandet. Og ikke på en af de der fine toiletter, hvor fliserne dufter af desinficerede midler. Og du giver en mønt til damen med det lille bord på vej ud. Nej, du vader direkte ind på pissoiret, som alle kan benytte uden at betale. Og kommer det flyder cigaretskød, der sejler rundt i urin, og mænd står og famler på deres køn med den mest intense religiøse koncentration. Hver mand i sine bukser er lige blevet forenet en slags menighed. Selve udtømmelsens promiskuitet. Og dig? Ah, du bliver ikke skræmt af stampen, tværtimod. Hvor finder du ellers en lige mand? Jeg stod så. Hvor længe? Ja. Du kunne vel ikke trække det i det uendelige? Du redte med håret. Og det er jo utroligt, som det stimulerer din skaberkraft. For ud af det vand, kømmede kranium føles den lille, naive fantasi om damen i tøvn. Jeg kan altså godt sige dig, at... Wow, for helvede! Du stod sgu da bare glod ind i sovevogn, du mente stille og roligt og røg på din cigaret. Din eneste form for frihed. Ja, det er ikke, fordi du ikke drømmer om hende. Som kvinde. Står hun ved, hvad en kvinde er. Hun er et symbol på den verden, du lukker udefra. Uopnåelige virkelighed med mulige drømme i fantasien. Sikken historie er født på et pissoir. Hold op. Jamen, altså, er det ikke rigtigt? Hold så op. Er det ikke rigtigt? Hold nu op. Men er det ikke rigtigt? Lad nu være med det der. Men er det ikke rigtigt? Hold nu op. Men er det ikke rigtigt? Hold nu op. Er det ikke rigtigt? Hold nu op. Men er det ikke rigtigt? Hold nu op! Er det ikke rigtigt? Hold nu op! Jamen, er det ikke rigtigt? Ej, undskyld. Du kan sgu da bare gå derhen igen, mand. Okay, så siger vi det. Du har haft hende. Du har holdt hende. Hun kysste dine hænder og faldt i stød for at kysse dine sko, som bare gjorde hende helt vild. Ah, du ejede det hele. Hende, generalen og hans kæmpe bil. Alle beundrede. Vil du have en kop te? Jeg kan godt lave en kop til dig. Men du skal altså ødelægge alt ting. Hvad fuck er der nu, Bjerg? Er du sur? Hvorfor? Ja, fordi jeg siger sandheden. Men du er altid efter mig.
for en situation, hva? Jeg har bare været på Beringegården. Hold kæft, hvor er det typisk, mand. Står der og pølser på gældskærmen og drømmer sig til en anden virkelighed. Lad sig styre en masse lægeulæser, og hvad får man ud af det? Hva? En falsk nutid og en fuldstændig sygelig fremtid. Jeg vil skide på det der, Emil. Jeg har bare været på Beringegården. Så spis og lad mig være i fred. Jeg har ikke mere. Der er der nogle dåser i den spil. Jeg har ikke flere. Og kan jeg gøre for det? Har du? Ja. Og nej. Hvad mener du? Ja, jeg har nogen, og nej, du får ikke en skid. Hvorfor? Af didaktiske grunde. Ja, og hvad betyder det så? Det betyder sgu, at du altid æder mine. Ja, det passer så ikke, vel? Jeg æder sgu også mine. Ja, dine og mine. Det var højt til at begynde at opføre dig lovligt. Jeg ved ikke, hvad med lidt disciplin, lidt lojalitet? Ja, jeg skal først have noget at æde. Ah, du får ikke en skid. Hvad er det? Ingenting. Nå. Så kan det også bare være lige meget. Hvad med det? Lav den selv. Oh,
Den mælk